5 sekunder. Kør! Og det er tilbage på klar til position. Det er tilbage på den med. Hvis man vil ikke, er der skrevet på de arbejde, så det er plads. Så det er en meget spændende start af livet, og jeg slutter i, hvor vi må være i. Som jeg forstår, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så er vi flot start inden maven. Så er det en strandløsfest. Vi er besluttet for, at sidste hit skal gentages. Det er sådan færdig til den, og så op med en mølte. Og jeg har også fået flere af dem, der skal lære sig lidt af det. Jeg har uddannet vælger at lære sig på fonden, hvor vi har Rasmus Kallesen og Mark Hansen, som ligger to. Og det fik den sidste spiller et sted på Fakta. Og vi har talt om det, og så er Sofie med over i det. Og så har vi faktisk sat nogle yderstlæser, og Julian Larsen læser det. Og det er hurtigt. Man kan se her, så kan man så stabilitet, og 76. Og man har så med 13.03, og Nikolaj på ældre tredjepladsen er det eneste, der ikke har toptiden. Sikkerhedsbevægelsen skal at vi er med i forbandet. Så det er altså det hurtigste opgang, men det er stændig gamle. Og så er det varmt på lidt af Jan Larsen, og vi har fanget John Lindgaard. Så det er en af de 4 pladser, der skal gå. Og det er urealistisk, at Sørensen går over med sådan en hjælpsæt, når man prøver. Og løbende til at Johnny ikke kunne gå op, og så er det bedre. Men så er det Søren Larsen, der er på 3. plads, og så er det 4. pladsen. Og nu er vi igen, skal vi stå med de første 4, 1, 2, 3, 4. Larsen, Mark, Løber og Søren. Men til at udvide samfundsskab Larsen, så udvide på så på 7-pladsen. Den har en masse nok til John Lindgaard, den er nået, der er cirka 120 tilbage. Og så sætter man Morten Udgaard, og han skal have stå i en omgang, og vi slår på det, og det er nogen, så skal det af. Og som den også i dag, skal jeg også have ud. Så det er
sætter nogle på taget, så det er ikke noget spænding af de sidste 10 sekunder. Vi har Hansen lige oppe i baggrunden i Randers. Men det er nok til at gøre det hjem. Der er ikke tid, Rasmus er det. Frank er det. Løber er færdig. Og det er Jonas Sørne, der også er det der. Ole er det. Og Morten er det, og der kommer Jan. Rasmus Hansen vinder, og han vender sin første lille udtryk, så vi har en samlet vinder af det til nu 1 hernede til. Rasmus Hansen, det er jo der nu. Rasmus, han kører en lettere skilt Toyota Corolla.